feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn. Hej, jeg hedder Louise. Jeg er ejer og daglig leder af Minibierne på Costa del Sol. Minibierne er et trygt og nærværende dagtilbud med rødder i den skandinaviske pædagogik. Hos os der møder børnene engagerede voksne, der taler både dansk, norsk, engelsk og spansk. I videoen her der kan I få et lille kig ind i vores hverdag, som er fyldt med leg, læring og glæde. Rigtig god fornøjelse. Feliz. Feliz, a ver. Feliz. Bien. Y triste. A ver cómo es triste. Hvad har det bedste været for jer i forhold til minibierne og jeres børn? Nej, det bästa har varit egentlig det familjeperspektiv man har i barnhagen. Att man blir känt med både de voksne, föräldrarna till barna. Og at barna glæder sig til at gå i barnehagen hver eneste dag. Og at de lærer sig at forstå andre sprog og andre barn. Ja. For de snakker dansk, og de snakker engelsk, og de snakker spansk. Og de lærer alle språkene. For det er voksne veldig flinke til å ta del i barna sin hverdag. Ja, som på en god måte. Som gjør at de i tillegg til å få leke også lærer en del. Og så har vi utfluktene. Ja, utfluktene er jo veldig glad. Det barna liker veldig godt. When we move where you already know, so just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you, so just dance, dance, dance. Come on, all those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling, so just dance, dance, dance. Hvorfor valgte du minibierne? Jamen, vi valgte minibierne, fordi at vi havde længe snakket om, at vi skulle flytte til udlandet. Og for os som forældre, så ville vi gerne have, at Theo han fik den bedste start. Og det var, at vi gjorde det dansk. Han har haft dræn og væske på ørerne, og ikke rigtig har haft noget sprog før nu, hvor det han er blevet, når han godt nok blevet 3, men som 2-årig skulle han forstå os, og folk skulle kunne forstå ham, og det kunne vi mærke ned i maven, at det skulle gøres til dansk. Og minibierne har et rigtig godt ry, og da vi snakkede med Louise, så blev vi bare bekræftet i alt det gode, vi har hørt og læst. Så det faldt os så naturligt ind om, at det bare skulle være her. Og hvis vi ikke kunne få plads fra starten af, så ventede vi gerne, fordi at det skulle bare være her, hvor der er trygt og rart. Hvordan er det at starte en baby op i minibierne? Det er utrolig trygt og godt, specielt som førstegangsforældre, hvor man kan have utrolig mange forestillinger om, hvordan institutionslivet det er. Men her, det er ikke en institution, det er mere som en familie. Så det er utroligt trygt og godt hele vejen igennem, og der bliver fortalt og taget billeder og vist, hvor godt ens barn har det, baby på den anden tidspunkt. Så jeg har simpelthen kun rosende ord at sige. Yeah, baby, by the way, because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Hvordan har jeres barn udviklet efter minibierne? Jeg synes, at hun har udviklet sig på den måde, at hun har fået meget mere selvtillid. Hun kommer fra en børnehave, hvor at der ikke var plads til hende. Hun var meget forkert i de systemer, og det kan jeg mærke, det føler hun så bestemt ikke her. Så det er dejligt. No offense to you.
Feliz? Bien, triste. Hvordan har jeres oplevelse været hos minibierne? Den har jo bare været vildt god. Vi har været så glade for, at vi har været en del af det her. Og det er jo nok fordi, det har været trygt. Og også det her med, at det er skandinavisk med et twist af det her spanske. Og så tilkoblet noget engelsk indover. Så jeg synes, sådan, det har bare været, en god helhed af det hele. Med sindssygt gode aktiviteter, ture, temaer. Jamen, jeg kunne blive ved. You feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want.